Selvfølgelig trist og ærgerligt står det Solbakken over, at hans sidste udkamp som chef for FC København er ved at udvikle sig til en klapsang. Grønkær, igen et par talje her. Hvad sker? Du må indrømme, jeg så ikke lige, hvad der foregik her. Nej, jeg sad og kiggede på tilskuerne, fordi der er ved at være fest her, ja, men det kan være, at vores kameraer, de har fanget det. Traoré havde en batalje tidligere med Grønkær, hvor Traoré fik gult. Og så er det Anders Møller Christensen og Darmin Døje. Det ville nu klæde FC København og lige falde lidt til ro her. Og ikke selvfølgelig. Man har lov til at være frustreret, når man er på vej mod et større nederlag, men måske også lige så er det en lille smule mere stille. Og selvfølgelig noget af det, der er svært for en dommer, det her, da der lige pludselig er en batalje rundt omkring. Det kan være, at Svendsen har set lige så lidt som os to. Ja. Ej, det må også være lidt svært at registrere, hvad der egentlig skal. Mads, prøv at se det heroppe fra. Der. Altså, det er, at Traoré falder om. Men om der er nogen synderlig kontakt mellem ham og Grønkær, det viser vores billede altså ikke. Det må vi være ærlige at sige. Jeg lagde mærke til, i slutningen af kampen her var der en episode mellem dig og Traoré. Kan du lige prøve at forklare, hvad det var, der skete der? Nå, sådan er det, når der er to spillere, som har meget til mange og gerne vil vinde. Og er små detaljer i en kamp, eller bataljer, og det var en af dem. Hvad skete der? Ja, men det tror jeg, vi TV-billederne viser også. Altså, man, det er nok det glemt. Altså, sådan er det. Det sker i hver kamp.